Hej YouTube, så er vi klar med en ny video igen. Jeg har fået sådan en Hyundai Getz herind fra 2004-2005. Der har lige været en trailer på. Kunden har bakket med traileren, og så har han lavet sådan en knæk her i bagskærmet. Så opgaven den lyder på at gøre det nogenlunde igen. Det her det er jo en bil til en 10-15.000. Det vil sige, at man smider jo ikke 10.000 i at lave sådan en bagskærm her. Og som I kan se, så er det faktisk også, der er faktisk en del rust også. Prøv at se, det er faktisk ikke så godt. Og herunder også, og heroppe. Skal vi se, her også. Men det er ikke det her, det skal ikke laves, det er ikke det, det handler om. Det handler om, det her, det ser træls ud, og det skal bare laves bedre, og det må ikke koste ret meget. Så det er det, vi skal. Så må vi prøve at se, hvordan det går. Normalvis så laver jeg ikke sådan nogle skader her, fordi det er jo en lidt større operation. Men lad os prøve at se, hvordan at det kommer til at gå. Det er jo en skade, der har været lavet før, kan man se, der har været et eller andet, ikke også? Så der er jo en masse spartel heroppe, som ja, vi må prøve at se, om vi ikke kan få rettet ud. Men noget af det først, i hvert fald, vi skal have pillet, kofangeren skal i hvert fald pilles af for at komme til. Så det prøver vi. Så er kofangeren kommet af, så er det der til at komme til nu. Og se, hvordan det lige ser ud her. Det jeg vil prøve, det er, at jeg vil få rettet så meget ud, som jeg nu kan med noget værktøj. Nu sænker jeg den lige ned, og så vil jeg prøve, fordi så er der lidt mere, kan jeg nemmere få fat, og så se, om jeg kan trykke det ud nu. Det er jo rimelig tykt, det her bagskærm her. Så, og i værste fald, jeg tænker, at jeg nok bliver nødt til at have en spotter på, men nu må vi prøve at se. Jeg kan slet ikke rykke med det, så... Prøv lige at se. Jeg ved ikke, om I kan se det her. Prøv at se, hvor meget spartel der er på den her.
Prøv lige at se. Kæft, mand. Ja, men man kan jo bygge meget op i spartel jo. Nå, nu skal vi se, om vi kan få den her bule ud her. Se. Det jeg har her, jeg har sådan en spotter her. Det er ligesom sådan en svejser, så kan man simpelthen ret bulen ud. Så det er det, vi prøver at gøre nu. Det er det, vi prøver at gøre. Og nu skal vi igen huske, at det her, det er bare bulen, der skal udbedres, og det skal være billigt. Så det vil sige, hvis det ikke bliver helt perfekt, så er det også okay, fordi at det her, det er en gammel bil. Ja, nu er det jo heller ikke sikkert, at den holder i mange år, så der skal ikke offres alverden på. Men jeg er da sikker på, at det her, det bliver i hvert fald meget bedre, end det var. Så. Prøv at se. Prøv at se. Skal vi lige have noget spartel på. Prøv at se. Kan I se det? Det er altså ikke tosset. Prøv at se. Det er nogenlunde. Det er jo det, det handler om her. Det er, at det skal være nogenlunde. Så det er så sådan en spotter her. Den er altså rar at have. Så det her, det er jo så umiddelbart, så er det sidste lag spartel. Nu har det fået 3 lag spartel, og det her det er sådan en finere spartel. Fordi igen også, det her, det skal ikke være perfekt. Altså,
det er en gammel bil, og sådan er det. Det er jo ikke en eller anden ny bil, jo. Så det handler bare om, det skal være nogenlunde, jo, ikke også? Jo. Selvfølgelig skal man jo kunne se en forskel, jo, men tit så kan man jo blive ved, og et eller andet sted skal man jo stoppe, jo. Så nu slukker vi lige lampen, og så lader vi det lige køle af her, og fjerner udsugningen her. Hear my heartbeat. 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 Så har vi fået sleven det her. Det er sgu blevet okay. Så vi lige tager sådan lige udgangspunktet. Ikke også? Der er en ordentlig ris heroppe, og den har vi lige slevet ned. De skal ikke til at gøre alt for meget ud af det. Men altså sådan umiddelbart, så tænker jeg egentlig, at det er nogenlunde. Det er da ikke helt tosset. Altså hvis der ikke er nogen, der ved det, så er der ikke nogen, der kommer til at se, at der har været noget her. Så, og det var der, vi skal hen. Ikke også jo? Og som sagt, det er jo en gammel bil, det her. Så ja, nu skal vi lige have sleven kanteren af, og så skal vi have dækket af og have det grundet.
Så er vi ved at være klar til at male her. Altså normalvis, som sagt, så ville jeg jo egentlig have brugt en 2-komponent fylder, sådan at det fyldte noget mere jo, ikke også, i stedet så at vi begynder at komme igennem. Men altså, det er lige meget, fordi som jeg også sagde i starten, altså det her det er en gammel bil jo, ikke også jo. Og nogle gange også med sølvfarvet, så kan det jo måske være, hvis den står det rigtige sted, og så vil man kunne se måske en lille farveforandring her, hvor der ikke er så meget grunder i forhold til her. Men der er ikke, det er ikke det, der handler om her, ikke også. Det skal bare gøres bedre, og det er det, det bliver. Som jeg også sagde i starten, det bliver ikke perfekt det her, det skal det heller ikke blive. Tada! Ja, det er da ikke så tosset. Ja. Til prisen, der er det garanteret rigtig godt. Altså normalt vil jeg sige, sådan en skade her, jeg tror en 7.000 plus moms eller sådan noget måske, man ender op i, ikke også, vil den blive takseret som. Så kan du godt se, det kan du slet ikke bære, men umiddelbart så ser det skide godt ud. Nå, den må lige tørre færdig, og så får vi den samlet.